drømmekan. Så vil jeg viske, når vi er der, skal vi klippe vores julehjerter sammen. I en præstegård med rigtig julesne. Hvis blot du er vaks med lidt lim og en saks, så bliver hjerterne straks af den dejligste slags. Skal vi klippe vores julehjerter sammen? Jeg vil tro, at det bliver bedst, når man er to. Det er vældig sjovt at klippe julestas og købe juleknas sine sparepenge.